Hej med dig, jeg har lige været ude at træne, og nu skal jeg have noget at spise. Og lige om lidt, så vil jeg gå over og lave det her. Du venter bare, så skal du bare selv gøre. Det skal helst gå stærkt, når man er træner, så hvis du vil vide, hvad de fleste mennesker hælder ned efter sådan en træningstur, ikke lige efter de har trænet, men når de ligesom lige har fået lidt appetit, og synes at nu kan det simpelthen kun gå for langsomt, så prøv at komme til Mind Your Body seminar, for så vil vi give dig en virkelig ækel overraskelse.